I den video vil vi demonstrere, hvordan brintbilen den fungerer. Og så kører den. Vi skal have bilen til at køre, så vi skal bruge en form for batteri. Her bruger vi en brændselscelle, som først spalter vandet, så ilt og brint søger til hver deres kammer. Ilt søger til pluskammeret og brint til minus. Den skal ikke oplades, men kører uafbrudt på dens opfyldning. Når man påmonterer brændselscellen på bilen og sætter minus i minus og plus i plus, skulle bilen gerne begynde at køre på grund af den kemiske forbindelse, som skaber elektricitet i bilens elmotor. Nu vil jeg fylde det mineraliserede vand op på vores brændselscelle. I begge sider. Ja, så vi låne på. Nu er vores brændselscelle fyldt op med demineraliseret vand, som er vand, der er blevet renset for alle metaller, som der er, når det kommer ud herinde. Det her er vores brændselscelle, som er koblet til en solcelle, som danner strøm via energi fra solen. Her ser vi så 3 solceller, som er serieforbundet. Det er akkurat det samme, som jeg gjorde før, men det gør vi bare for, at det skal gå lidt hurtigere. Ja, man skal bruge vand til at lave brint. Et vandmolekyle består af 2 brintatomer og et iltatom. River man dem fra hinanden, får man brint og ilt. Nu er det gået 10 minutter, og så er vores brændselscelle blevet opladt. Så nu vil jeg lige koble den tæt fra, og så sætte den i vores bil. Der. Nu skal vi se, om vi kan få vores bil til at køre. Når atomerne kommer ind i brændselscellen, mødes brint og ilt igen. De tiltrækkes af hinanden og smelter sammen til vand, og de giver en masse elektricitet, som får bilen til at køre.